Hej til Frans, og i dag så skal jeg spille noget med Pokémon, og jeg ved godt, det er lang tid siden. Ja, og det er blevet jul! Wow! Og det er sådan, ja, lad os prøve lige en Pidgeot. En Pidgeotto! Vi sidder sammen med min lille den slår sgu ud. Jeg fik den. What the fuck? Folkens. Ja, der kom et æg. Okay, hvad får vi her? Nej. Det er helt okay. Vildt. For nu kan jeg udvikle den 3 gange. Og i tillæg. Hvad bliver det? Nej. Det er ikke så. Og så klikker vi lige et lucky egg. Nu skal det udvikles. Så ikke noget specielt eller sådan noget. Og så udvikler vi 3 wheels, som der giver 3000 XP og 1 water, og det giver til 4000 XP. Og så kan det være, at Pidgey jeg godt lige kan. Jeps, fedt. Fedest. Fuck, hvor fedt. Så kan jeg får 5000 XP. 5000 XP. Fuck, det er fedt. Okay, så begynder vi. Vi starter med en Pidgey. Og det er 1 Pidgey. Det var 313, 600 og 700. Og hvis jeg er uheldig, så er det 500. Ja, jeg var uheldig. Det var kun 500. Det var 1000. Og nu skal der udvikles 3 wheels. Og det er sikkert en af mine fedeste videoer. Nej, det er kun 2 wheels. Så vi giver kun... Ja. Det er bare... Det er bare lige julekalenderen kommer nu, så ja. Men jeg skal først lige have udviklet de her lorttrigimerne. Sådan lidt. Ja, lorttrigimerne. Jeg får det i hvert fald udviklet nu. Det skal være for en gang noget, så er jeg heldig. Oh my god. Nej, men det er ikke noget. En Rattata. Nej, det var en forkert. Det er også kun en. Så udvikler vi Rattataen. Nice. Ja. Lige om lidt. Det er bare
Ja, så jeg tror faktisk, nu skal se, hvor meget XP det ligger. 4.000! Det var fedt. Så det var det for den video. Så hej. Og giv et kæmpe stort like. Farvel.